Når man udmåler til det her, så man sørger for at strippe dem. Også selvom de har bryster og alt muligt andet, og selvom der står 20 andre mennesker. Fordi det er liv og død, det handler om det her. Så heroppe lige under brystet her, der sidder sternum, det er sådan vores brystben. Og det kan man mærke på de fleste. Og ellers så har man 2 brystvorter her et sted. Gamle koner hænger de hernede, og så må man lige tænke sig til, at heroppe der sidder sådan et ben der. Det ben, det skal brækkes. Hvis man ikke brækker det ben, så når man ikke ind til hjertet. Så op, udmål, og så midt på det brystben der, og igennem, så trykker man til, og man skal trykke rigtig meget til, så hvordan man sidder her med, jeg bruger hele overkroppen, fordi mine arme, så syr de til lige om lidt. Sådan her. Og så siger man sådan en tredjedel af brystkassen, at man skal nå ned. Og det første, der skal det knække. Og gamle mennesker, der knækker du helt lortet, og det kan jo være, at du knækker nogle ribben. Hjertestop med et barn. Og hvis det er et lille barn, når man ligger med barns hoved her, nedover her, og så trykker man med 2 fingre, også lige man trykker man simpelthen her. Eller man kan lade barnet ligge ned, så kan man holde rundt om, og så trykke med begge tommelfingrene, hvis det er et lille spædbarn. Lidt større, så trykker man med 1 hånd, ikke 2 hænder. Og så trykker man med 1 hånd. Så trykker man ikke så langt ned. Og er det en stor mand på 160 kilo, så er det lige før man skal begynde at hoppe ovenpå dem, ikke? Fordi der skal så langt ned, før at det virkelig giver noget. ABCDE-metoden. Airway eller luftvejene. Man skal altid sørge for, at luftvejene er frie, så patienten får luft ned i lungerne eller maven. Sørg for, at der ikke er noget, der sidder i klemme i halsen. Breathing eller vejrtrækning. Man skal altid sørge for, at patienten har en stabil vejrtrækning. Circulation eller kredsløbet. Man skal altid sørge for, at luftvejene og vejrtrækning er nogenlunde i orden, så man ved, at kredsløbet fungerer, og der kommer ilt rundt i kroppen. Disability eller stabilitet. Hvis ABC ikke fungerer, så er personen ikke stabil nok til at blive transporteret videre til hospitalet. Environment eller omgivelserne. Man skal have information om patienten, så man kan informere redderne om situationen. For eksempel, hvis det er en ung patient, kan der måske være stoffer indblandet, som kan være skyld i et hjertestop. Hvis man har hjertestop efter et færdselsuheld, er der en meget lille chance for, at man kommer til live igen, da ens indre organer kan være knust. ABCDE-metoden kan også bruges i andre tilfælde, blandt andet det her. Hvor den ene er død, da vi kommer på stedet, og den anden han har sådan helt kvæst hele hovedet. Ikke? De har ikke haft sele på, det kørte alt for stærkt. Og det der er det værste i det, tror jeg egentlig, det er det der med, at man ved godt, at der er ikke noget godt outcome af det. Altså uanset hvordan vi gør det, og hvad vi skal selvfølgelig gøre vores det bedste, men jeg ved også godt, hvad det ender ud med, og sådan en som ham. Men han er i live endnu, og den ene af dem, og den anden han døde på stedet. Ikke? I tilfælde af, at man skal ringe 112, kan man downloade en app. Man trykker blot på knappen, hvor der står ring 112, så sender den ens koordinater ind til alarmcentralen, så de kan se, hvor du befinder dig. Sådan ser appen ud. Den kan hentes i App Store gratis.